Hvad så der, YouTube, og velkommen til den her commentary. Og i den her Overwatch commentary, så vil jeg commentary om Soldier 76. Soldier 76 kan jeg også bare sige. Soldier 76, han er en af de mest basic, men alligevel ikke så basic, men alligevel. Soldier 76, han har en assault rifle, hvor at han kan skyde med sådan agtige bomber, hvis man trykker højre klik, og så kan han bare skyde med normale skud ved venstre klik. Og som er rimelig specielt ved ham, det er, at han er den eneste i spillet, der kan sprinte. Så det er fedt. Det gør ham også unik. Og at, som I kan se her, når jeg spiller, så kan I se, at jeg sætter hvis man trykker E, så kan man putte sådan et felt, et healing felt op for sine mates og en selv, så at det giver en lille fordel, hvis man er ved at dø, så kan man ligge rundt om hjørnet og så lige sætte den. Mine oplevelser med Soldier 76, de er mega gode. Jeg elsker ham. Han er så sjov at spille med, også fordi at han stadigvæk er unik, selvom han er meget basic. Så det er derfor, jeg elsker at spille med ham. Så nu kan vi gå videre til special ability. Hans ultimate, kan jeg også kalde det, det er et agtigt aimbot, kan man sige. Fordi at inden for en cirkel, så sigter den på alles hoveder inden for den lille cirkel der. Og så hvis man skyder lige meget, hvor man selv kigger hen, så rammer den lige ansigtet. I hvad? 5 sekunder eller sådan noget. Som I kan se her på skærmen, lige om lidt, så kommer mit special ability. Ja. Og jeg har hørt mange, der har sagt, at de ikke gider at spille Soldier 76, fordi nemlig, at de synes, han er alt for basic i forhold til alle andre. Men det synes jeg nemlig ikke, fordi nemlig, at han er så god til at capture points, og det jeg gør lige nu, det er faktisk, at jeg sætter et healingfelt udenfor, så når jeg går ind, så kan jeg også blive healet af feltet derinde, og det er fedt. Det har ikke rigtig noget med ham at gøre, det har bare noget med min strategi at gøre. Så det var en commentary med Soldier 76. Jeg håber virkelig I nød den her commentary, og smid like, hvis I vil se mere af den her serie. Og nu kan I se det aimbot, jeg lige brugte der, hvor jeg skød hende der divaen. Men tusind tak fordi I gad med. Vi ses i næste video. Hej hej.